Det er vigtigt, at Peter Hummelgaard bliver medlem af det danske Folketing ved det kommende folketingsvalg for Socialdemokraterne. Det er vigtigt, fordi vi altid har brug for fornyelse, men det er også vigtigt, fordi Peter gang på gang siger, at rettigheder og pligter, det vi socialdemokrater kender, det er altså ikke kun for rengøringsdamen, for taxichaufføren, det er også for bankdirektøren og for alle dem, der har så meget, at de godt kan være med i et fællesskab, der bygger på solidaritet. Og det er vigtigt, fordi Peter mere end nogen af den yngre generation har set, hvor afgørende det er, at finansmarkedet også kommer til at blive samfundets tjener, og ikke så høj grad dets hersker, som finanskrisen har dokumenteret så grundlæggende. Og det er vigtigt, fordi Peter ved, at næste generation også må tage på sig, at politik handler om klare valg, deres vej og vores vej. Og politik handler om at gå derhen, hvor pengene hersker, og igen sige til pengene, hør her, nu er det samfundet, nu er det demokratiet, der sætter dagsordenen igen. Derfor vil jeg give Peter min allervarmeste anbefaling til alle jer, der skal stemme ved det kommende folketingsvalg. Giv ham jeres opbakning. Det har vi socialdemokrater brug for. Det har vores regering brug for.